Goddag, folkens. Inden vi går i gang med dagens video, så vil jeg gerne lige sige tak. Tusind tak for at tage så godt imod min sidste video herinde, hvor vi lige taler lidt ud om forskellige spørgsmål og forskellige ting, folk reagerer på. Fedt at se, at I synes, det var en god idé. Nok om det. Husk, like videoerne, kommenter, subscribe. Jo mere I gør det, jo mere får jeg ud af det. Og det vil sige, at i sidste ende får I mere ud af det. Fordi det betyder flere samarbejder, større samarbejder, flere ting, alle sådan nogle ting her. I dag skal vi snakke om en lidt mindre ting, men for mig en ikke helt ubetydelig ting. Se lige her, hvad jeg har fået fingre i. Den nye USB necklight. Det her er en lampe, vi tager rundt om nakken, og så har vi to lyskilder herpå. Og vi har 130 grader sving, vi har kemikalieresistent, vi har 400 lumen, vi har 2 meter slagresistent, du kan tabe den. 250 lumen på lav, 8 timer, 400 lumen på høj, 2,5 time, IP50 rated, TrueView, der står der hernede, Sweat Resistant og USB-C. I pakken, der er der necklighten. Der er et, USB 3 ampere batteri, og der er lader. Det her er lige nu ikke ubetydeligt for mig. Og hvorfor er det ikke det? Det er det ikke, fordi jeg tror, jeg nævnte over for nogle af jer på et tidspunkt, for de af jer, der følger med, At der forhåbentlig skulle ske nogle ændringer på kanalen snart. Og med ændringer, der mener jeg ikke, altså vi laver det hele om, og vi skal ikke lave det her længere. Med ændringer, der mener jeg, der kommer noget mere indhold. Der kommer stadig det her. Jeg var i sidste uge en tur på Sjælland, rigtig, rigtig langt op på Sjælland, i Helsinge, og hente bil. Det vil sige, nu har jeg et projekt til at holde, der skal laves lidt på. Der skal laves lidt mere end bare lidt. Lige så snart jeg får fundet, sammen med min hustru, et andet sted at bo. Et sted, hvor vi kan være lidt mere og fylde lidt mere. Så skal vi i gang med projekt. Så bliver der lavet lidt hus muligvis, der bliver lavet lidt bil. Så vi får brugt værktøjerne mere, end I tror, jeg gør i forvejen. Det skal lige siges, jeg bruger stadig mine værktøjer. Og det, jeg ved godt, at I tænker, men det kan du ikke. Og det er ganske rigtigt, jeg kan ikke bruge dem alle sammen hver dag. Men jeg laver altså bil rigtig, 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 rigtig tit. Det gør jeg bare ikke her. Og det gør jeg ikke steder, hvor jeg har mulighed for at filme det. Men lad os lige komme videre til den her. Fordi den her kan jeg jo godt se, at den skulle komme til at give rigtig god mening, når jeg skal til at lave bil. Men det finder vi først ud af, når vi har pakket den op og prøvet den og finder ud af, hvad den kan. Hvad har vi her? Det var da fornøjeligt med en lidt mindre folder, i stedet for en kæmpe bog, som vi plejer at få med. Hov. Så tænker jeg, at vi finder ud af, hvordan det fungerer i stedet for. Vi har en lampe. Vi har en ledning. Og det her. Vi havde så også en folder her. Måske jeg lige kigge her, fordi det ser ud som om, vi er gået en anden vej her. Skal jeg lige prøve at tage fat i et af de andre kabler her. Jeg har en del af de kabler her efterhånden. Det gamle her, til alle de gamle apparater, og til, nej, det er ikke engang til den her, men til sådan noget som de andre lamper, der hænger herovre, de mindre lamper. Nu har vi altså fået USB-C. Det havde vi ikke før. Og det ved jeg godt, hvorfor. Det er ikke så forfærdeligt længe siden, jeg læste en artikel. Jeg kan sgu ikke helt huske, hvad side det var på. Hvor der stod, at der bliver lavet nogle restriktioner verden over nu her. Så alle kabler fremadrettet skal være USB-C. For at gøre det hele sådan lidt mere universalt, og vi skal have mindre elektronikspild. Det vil sige, nu skal vi altså have kabel. Der er almindelig USB i den ene ende, og så er der USB-C i den anden på den her.
Men jeg tror nok, de siger, at der skal være USB-C i minimum den ene ende, for at gøre det brugbart i så mange apparater som overhovedet muligt. Nå, det kan vi lige lægge til side, og så håber vi lidt på, at der er bare en lille smule strøm på det her. Og vi har V-banerne her. Så tror jeg nok, vi skulle have et batteri her om bagved. Bum. Ind og lægge med dig, og luk igen her. Så har vi gummiet her, hvor USB-C'en den sidder herinde bagved. Fantastisk. Så har vi en tændknap her. Hup. Så er det tændt. Har vi en mode-knap nogle steder, eller er det bare alt efter, hvordan vi tænder den? Der er ikke møg strøm på. Jamen, L4NL400. Så L4, det er jo det her med, at vi bruger de her batterier, vi gør. Og NL, det står for necklight. 400 går jeg ud fra, står for lumen. Så nu har vi altså de her. Den skulle jo så gerne, nu prøver vi lige at slukke den igen. Den skulle jo så gerne passe rundt, så den kan ligge her. Og så gør vi sådan her, når vi skal arbejde og skrue på bilen. Og det er ikke så godt med det her femtidige skæg her. Men således ser den ud. Prøver vi lige at slukke den, så I også rent faktisk kan se den. Her. Den ligger faktisk behageligt, og det er til trods for, at jeg har hoodie på, og jeg har hat på, og jeg har stor jakke på, og mærkelige ører. Bum. Se, nu føler jeg jo lige pludselig, at jeg mangler brochuren for lige at finde ud af med lumen, hvad man gør her. Fordi jeg kan ikke se en mode-knap, og jeg kan ikke se, at den gør noget anderledes, hver gang jeg tænder den. Eller hvad? Jo, det kan godt være, at det her, det er høj. Det kunne godt være, at jeg lige skulle finde den brochure frem igen og tjekke på det. Det her, det er jo lige præcis derfor, jeg gør det, som jeg gør det. Mange af de første videoer, I så mig lave, der lavede jeg rigtig meget research. Det gør jeg stadigvæk. På tingene, inden jeg lavede videoer på dem. Og så slog det mig lige pludselig. Det er jeg nødt til at være med. Fordi jeg kunne godt tænke mig at få samme oplevelse, som I får, når I går ud og køber det og pakker det ud. Det her med at læse, hvordan gør vi det her, og alle sådan ting. Godt. Jamen, der er bare... Den skulle bare være mode-knap. Den her også. Det synes jeg jo bare ikke, den er. Hvad står der her? Nu kan vi jo lige sammen tage det her. Dual function power button. Press firmly, click on off. Press firmly for 1.5 seconds. Det kan vi jo så lige prøve. Se, der var den jo. Godt. Jamen, så fandt vi ud af det jo. Så har jeg ikke noget brug den her til mere. Men nu tør jeg jo ikke smide den væk. Godt. Nu ved vi det altså. Vi tænder på den knap her. Og så holder vi ned i 1,5 sekund på den. Bum. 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 Og sluk. Så skifter vi altså mellem modene. Mellem de her 250 og 400 lumen. Nu kan jeg lige prøve at pege hen mod jer. Og se, om I kan se det. Nu holder jeg ind på den. Og igen. Det her er for mig en ventet ting. Det er efterhånden en del måneder siden, jeg så de første billeder af den på forskellige Instagram-posts rundt omkring i USA. Og da jeg så den, der tænkte jeg, det her. Det kunne godt gå hen og blive godt. For det er altså ikke altid, man lige har en hånd ledig. Og kunne man nu, som vi snakkede om i videoen, smide den her på som supplement,
så vi har pandelamp, og vi har lys her rundt om. Så er jeg sikker på, at vi kommer ret langt. Men så for noget tid siden, så fik jeg lov at se en vareprøve på de her. Og jeg var bare sådan, de skal bare lande, og de skal gerne lande i løbet af den her vinter, hvor jeg skal i gang med at lave bil. Nu vil jeg tage den rundt om nakken, og så vil jeg, næste gang jeg lige skal ned og lave bil, der går nok ikke mere end en dag eller to, så vil jeg lige prøve at tage den med og teste den. Og finde ud af, hvordan den fungerer, om det er noget, jeg kan forene mig med, og synes jeg, den peger de steder hen, hvor jeg gerne vil, uden hele tiden at skal pege den. Men ellers så kommer I til at se rigtig meget mere til den, når jeg skal i gang med min egen bil. Og jeg vil ikke fortælle jer, hvad det er for en endnu. Det bliver lidt en overraskelse. Jeg bliver i noget af det, jeg kender. Mere siger jeg ikke. De af jer, der følger mig på Instagram, har muligvis set, hvad det er, jeg har hentet. Så prøv lige, hvis I glæder jer til, at jeg skal i gang med at bygge bil. Jeg lavede sådan en Instagram-poll på et tidspunkt, for lige at spørge, hvordan og hvorledes vi lige synes om, at jeg begynder at lave bil på kanalen også, og bruger maskinerne der. Jeg tror nok, den endte med, at jeg hedder 97% vil gerne, 3 vil ikke. Og jeg kunne fornemme, at de 3%, der ikke ønskede det, det er de her hardcore tømmer og træarbejdere. Og det er jo forståeligt. Altså, det er jo forståeligt. De er ikke gider at kigge på bil. De er et helt andet fag. Men jeg kan ikke ignorere de 97%. Så er du en af dem, der ikke kan lide at se bil, så lover jeg, at der stadig kommer de her værktøjsanmeldelser. Men vi skal lave nogle ting, og vi skal lave den fed, uden at den bliver lige så voldsom som det, jeg havde før. For det skal være noget, jeg kan køre i mere eller mindre året rundt. Så den skal afspejle min personlighed, og den skal være det, jeg godt kan lide. Så siger jeg ikke mere. Men husk lige at like og smid lige en kommentar nedenunder, hvis I glæder jer til, at der begynder at komme noget bilcontent. Det var det for mig. Ha' en god dag derude. Vi ses i den næste. Hej.